er vi i gang med sluse nummer 4 ud af 7, og det går ret godt. Så troede jeg faktisk, at vi havde fikset det. Det havde vi så ikke. Jeg er Trine, det her er Vitus, og her er Ayla. Inden vi købte Ayla, havde ingen af os rigtig sejlet før. Det har vi besluttet at gøre noget ved, og derfor kastet os ud i lidt af et projekt. Sommeren 2020 tager vi et års orlov fra universitetet for at krydse Atlanterhavet og sejle i det karibiske øhav. Følg med, når vi klargør Ayla, og ikke mindst, når vi kaster fortøjningerne og sætter kursen mod Karibien. Velkommen ombord. I dag der skal vi med slusetrappen. Det tror jeg bliver lidt fedt. Det er 7 sluser, der ligger lige efter hinanden og hæver os i alt 20 meter ekstra op. Og man kan se det på kortet her. Så her er et kort over noget af Jyttekanalen. Vi startede herhenne og sejlede i forgårs igennem Broksen ned til Linköping. Og i dag så skal vi så igennem heroppe. Og der er en hel masse slusetrapper. Der er 7 her. Og så er det så efterfulgt af 4 ekstra sluser og nogle broer. Og hernede på vandkortet, der kan man se, vi er oppe i 33 meters højde nu over vandoverfladen. Og efter den her trappesluse, kommer vi op i 52. Er vi klar? Ja. Der er sådan en helt bestemt procedure for, hvordan man passerer de her sluser, som man bliver instrueret til ved en af de første sluser. Og til den procedure, der skal vi bruge nogle meget længere fortøjninger, fordi vi starter jo med at være nede, og bliver så sluset op, når de her vandporte åbner. Så det skal være nogle rigtig lange fortøjninger, der kan klare det. Og dem skal vi lige have sat på. Det her, det er fortøjningerne, vi bruger til at lægge båden til kaj. De er lidt kortere. Så dem fjerner vi lige. Så her har vi en af de helt lange. Den allerlængste, den skal sidde omme i stævnen. Og så skal man sørge for, at lykken her går udenom cykellænderen. Og så sætter vi den fast om klampen hernede. Og så kaster vi den her op til, der er en af os, der går. Der er en af os, der går på land. Så kaster vi den her fortøjning op. Og så kommer trækket til at sidde uden for cykellænderen. Det er lidt smart. Ja, så håber vi, at vi skal lægge til i styrbordssiden. Og så smider vi de gamle fortøjninger væk. Og så skal vi have sat en på ned agter. Så er vi ankommet til slusetrappen. Straks efter vi havde parkeret Ayla ved starten af slusetrappen, gik vi op for at tjekke de mange sluser ud. Der var en anden båd på vej ned, og vi kunne stå på kanten og lægge en plan for, hvordan vi ville gøre det. Kort efter var det vores tur til at tage plads i de kæmpe store sluser. Vi skulle dele sluse med 2 andre både, så det var bare at krydse fingre for, at de havde styr på deres havnemanøvrer. Og at vi selv havde styr på det, for der var godt nok mange tilskuere. Da vi alle 3 lå klar, blev sluserne åbnet, og de mange tons vand piskede ned foran os. Der er virkelig stort tryk på. Især når man ligger forrest. Vandstanden stiger hele tiden, så fortøjningerne skal konstant spændes til. Hvis man strammer fortøjningerne for meget, vil båden skrabe på slusevæggen. Vi har godt nok finder ude, men vi vil helst undgå at krasse alt for meget på kanten. Hvis vi derimod ikke strammer fortøjningerne nok, når vandet stiger, så vil stævnen blive presset ud fra væggen og bevæge sig over i de andre både. Og det vil vi heller ikke risikere. Vi fandt ret hurtigt et godt system og en god måde at styre båden og fortøjningerne på. Så rundt om det her spil, der sidder der en fortøjning, som går hele vejen op her og tilbage igen.
Og det er så den Vitus, han kan bruge til at få båden stævn i navnet. Og bagtil sidder der en bagfortøjning, som holder os fast der. Og der er mange nu. Ja. Når bassinet er fyldt helt op, åbnes der for næste sluse, så man kan sejle ind og gentage proceduren. Så er vi i gang med sluse nummer 4 ud af 7, og det går ret godt. Vitus og jeg skiftes til at være kaptajn her i sluserne. Så hver anden dag er det Vitus, der sejler båden ind og ud af sluserne, mens jeg klarer alle fortøjningerne på land. Og sådan bytter vi hver eneste dag. Og vi får virkelig mange gentagelser begge to. Det tager omkring 20 minutter at placere én sluse, så der var god tid til at chille lidt. Og en gang imellem kunne man være heldig at få langet en Nutella med op. Så er vi nået til sidste sluse. Så er vi kommet igennem de første 7 sluser, slusetrappen. Og det gik over al forventning. Der var mega mange publikummer, så det var lidt spændende hver gang. Men Vitus var nede i båden, og han gjorde det mega godt. Og jeg stod på land og styrede fortøjninger, og det gik også mega godt. Så nu har vi lige lagt til midlertidigt ved en lille bro her. Slusen er lige der. Og så ligger vi ellers bare lige nu og venter på, at vi skal igennem 4 sluser mere. Der er lige nu en båd, der er ved at blive sluset ned. Prøv at se her. Der ligger 4 sluser mere og 2 broer, og der er en båd, der er ved at blive sluset ned i sidste sluse. Og så er det vores tur bagefter. Og vi følges med en rigtig fin motorbåd heromme. De har mega godt styr på det, og ja, de har jo bare en motorbåd med hestekræfter, så det fungerer bare. Så det er en fornøjelse at dele sluse med dem. Og ellers så er det bare spændende at se, hvor langt vi når i dag. Sluserne er kun åbne mellem 9 og 18, så det er lidt en begrænsning for, hvor langt man kan komme hver dag. Men der er jo hyggelige havne alle steder, så det gør ikke så meget. Så hvis man lige kigger på kortet igen her, så sejlede vi fra Linköping i morges og har passeret de her 7 sluser. Og nu håber vi at kunne sejle hele vejen op til Borgensberg og overnat i nat. Måske er vi heldige at komme igennem den sidste sluse, så man kan sejle endnu videre. Ellers så bliver vi bare lige før slusen og ankre op et eller andet sted og er klar til at hoppe igennem i morgen tidlig klokken 9, når den åbner. Så er vi kommet igennem først de 7 sluser, og så bagefter de 4 sluser. Det har faktisk taget os hele dagen. Vi sejlede efter de sidste sluser forbi en sindssygt hyggelig by, der hedder Bav. Og lige da vi kom igennem, der var vi bare mega ærgerlige over, at vi ikke skulle ligge her. Men så fandt vi ud af, at det alligevel var en mulighed. Så nu ligger vi, bogstaveligt talt, nu ligger vi lige efter Bav og har så hyggeligt. Lige herovre, på den anden side af broen, der ligger restauranter og en minigolfbane, og der er bade og supermarked og en café. Det ser så hyggeligt ud, og der er mega mange mennesker. Så når vi lige er landet, og regnen er stoppet, så skal vi ind og holde fredag i Bav by. Jeg glæder mig. Og det gode ved også lige at være kommet igennem de her mange sluser, jeg lige nævnte, det er, at så kan vi i morgen tidlig, lige når vi vil, så kan vi bare sejle. I stedet for, vi skal ligge og vente på, at klokken bliver 9, og sluserne åbner. Vi har bevæget os 8 km på 5 timer. Det er ikke særlig hurtigt. Og jeg har ikke været ombord på et eneste tidspunkt. Du har gået 8 km på 5 timer. Mine sandaler er faktisk også gode stykker. Så er der bare date night dinner deluxe. Date night, late night. Dinner deluxe. Efter et par timer i havn, var det da tid til et lille bådprojekt. Lige nu er vi at lave opmålingerne til vores nye navneskilte. Vi skal nemlig have 2 nye navneskilte, hvor der står Ejla på udstævnen, og så skal vi også have et nyt om i hækken. Og måske skal vi også have en til vores gummibåd. Men lige nu så er jeg ved at lave en skitse.
Det er ikke den her skrifttype, men det er muligvis størrelsen, som jeg lige ved at måle op. Og så skal jeg bare have det klistret på udstævnen og se, hvordan det ser ud. Så er første udkast klar. Jeg tror, jeg synes, det ville se fedt ud, hvis det var lidt større. Prøv lige at lave en udgave med større bogstaver. Næste morgen, da navnskiltene var bestilt, var det tid til at sejle videre gennem den smukke svenske natur. Planen var at sejle hele vejen til Motala, men desværre gik det ikke helt som forventet. Vitus, i går der var planen jo, at vi skulle sejle rigtig langt til, helt til Motala. Hvad skete der så? Så gik vores motor næsten ud. Sådan så vi ikke rigtig kunne sejle hverken frem eller tilbage. Så vi nåede lige inden molerne her sluttede. Der nåede vi lige at få fat og lægge til og prøve at hurtigt rode med motoren. Så troede vi faktisk, at vi havde fikset det. Og det havde vi så ikke. Så kunne vi lige kæmpe os tilbage på her i Bergensburg. Ja, så hele noget af aftenen i går og hele dagen i dag har vi brugt på at finde ud af, hvorfor motoren ikke gider køre. Og nu tror vi, at vi har fundet ud af det. Noget luft. Hver gang. I mellemtiden kunne vi da lige tage hul på endnu et projekt. Dem er der uendelig mange af her ombord. Denne gang var det projekt gummibåd. Indtil nu er den blevet slæbt bag på båden, men det har været lidt træls her i sluserne. Så nu skal luften ud, og vi skal se, om der er plads til, at den kan ligge på fordækket. Så har vi fået placeret gummibåden op på fordækket. Det smarte ved det er her inde i kanalen, at den er lidt lettere at styre båden i sluserne, uden den her gummibåd hængende bagpå. Og så er det også lidt en tester. For når vi skal krydse Atlanterhavet, så vil det være meget dejligt, at den her ikke var en slæbebåd. Så vi prøver lige at se, om det fungerer, at den ligger på dækket. Fungerer det, tror du? Det fungerer ok. Ja. Ja. Det er ikke sådan skide fedt, men det virker. Åh, Vitus. Kan vi flytte? Så nu prøver vi igen at stikke til Motala. Og det skulle tage to timer og lidt til, og nogle sluser. Så vi håber, vi kommer frem. Tjek! Følg med i næste afsnit, hvor vi både kommer ud i noget vanvittigt tordenvejr, sætter sejl på den store ferskvindsø Vättern, og lægger til lige foran det store, smukke Læggeø Slot. Følg Ayla Sailing på vores Facebook- og YouTube-kanal, hvor der hver uge kommer nye video, og på vores Instagram med samme navn. Vi ses!